De fleste har hørt, at det er sikkert at bruge gummi. Men hvor vigtigt det er i forbindelse med biler, er en helt anden sag. Bare der er noget sort og gummiagtigt omkring bilens fælge, tror de fleste, alt er i skønneste orden. Det er bare ikke altid tilfælde. Dæk er nemlig ikke bare dæk. Der er stor forskel. Der findes sommerdæk, vinterdæk, helårsdæk, offroad-dæk, high-performance-dæk, lavprofildæk osv. Men selvom der findes så mange forskellige typer dæk, så er det hele nu ikke så kompliceret. Det er vigtigt at vide, hvad ens behov er. Kører man stille og roligt? Kører man lidt mere friskt? Er man til sport eller komfort? Og ikke mindst, hvilken årstid befinder man sig i? Undersøgelser viser, at i forbindelse med trafikuheld er dækkene meget ofte medvirkende årsag, ikke mindst i vådt og glat føre. På top 3-listen over, hvad der har været galt med dækkene i forbindelse med uheld er: dæktrykket har været forkert, dækkene har været nedslidte, eller man har valgt de forkerte dæk til årstiden. Men som sagt, så er det hele ikke så kompliceret. Men det er vigtigt med en lille grundviden. På siden af dækkene står der lidt information. Tallene her indikerer størrelsen på dækket. De 195 fortæller, at dækket er 195 mm bredt. 65 fortæller, at dækkets højde, altså sidevæggen, er 65% af de 195 mm. Tallet 15 fortæller, at det er et 15-tommer dæk, altså at det passer på en fælg med en diameter på 15 tommer. Og bogstavet her er en hastighedsbetegnelse, der fortæller, hvor stærkt man maksimalt må køre med dette dæk. Og her er det klart, at man altid skal have dæk på, der kan klare bilens tophastighed. M og S står for Modern Snow, altså mudder og sne, og indikerer, at dette er et vinterdæk. Hvis der er pil på dækket, betyder det, at det er et retningsbestemt dæk, der kun må køre i den retning pilen peger. Dæk er jo primært lavet af gummi, men der findes mange forskellige gummiblandinger, alt efter hvad dækket skal bruges til og hvilken årstid det skal benyttes. Et dæk vil altid være et kompromis. Man kan ikke få et dæk med alle fordelene, som kan bruges til alt og alle årstiderne. Vil man have et dæk, der kan holde længe og køre mange kilometer, vil det være lavet af en forholdsvis hård gummiblanding. Men det gør så, at det ikke står helt så godt fast i svingene som dæk med en blødere gummiblanding, som så igen ikke har den samme holdbarhed som de lidt hårdere dæk. Lige ganske kort om de forskellige typer dæk. Sommerdæk er, som navnet jo siger, selvfølgelig dæk beregnet til kørsel om sommeren og i varmt vejr. Og lige så oplagt er det med vinterdæk. De er selvfølgelig beregnet til koldere vejr, men det vender vi tilbage til lidt senere. Så er der de såkaldte helårsdæk, der kan betegnes som en mellemting mellem vinter- og sommerdæk, altså et kompromis. Offroad-dæk er beregnet til firehjulstrækkere, der kører meget i terræn. Her sørger de med det meget grove mønster for, at man kommer frem steder, man ellers ikke ville med almindelige dæk. Til gengæld skal man være opmærksom på, at man ikke står så godt fast på almindelig asfalt med disse dæk. Og her er det lige på sin plads med en lille reminder til folk med firehjulstrukne køretøjer. Når man har firehjulstræk, kan man bedre komme frem i terrænet, og på skiferien kan man bedre komme op ad stigningerne, men når vejen drejer, og når der skal bremses, står man ikke spor bedre fast end alle andre bilister. Så har man stadig kun de samme 4 små dækflader at stå fast med. Endelig er der en type dæk, der er blevet utroligt populære de seneste år, nemlig de såkaldte high-performance-dæk. Altså de meget sportslige dæk, der er godkendt til biler, der har en officiel topfart på over 210 km/t. Disse dæk er typisk bredere og har en mindre højde end almindelige dæk, ligesom de også er lavet af en blødere gummiblanding. Og også her er der både fordele og ulemper. Først fordelene. De ser godt ud. De står godt fast både i sving og under nedbremsning i tørt føre, og de styrer meget præcist og kontant. Det fører også direkte over til ulemperne. På grund af de lave sidevægge er overgangen fra den større vedhængsevne til det punkt, hvor bilen skrider, mere pludselig, altså grænsen mellem succes og fiasko er med andre ord meget lille. Også på grund af den lave sidevæg er komforten ikke så god som med almindelige dæk, og på grund af den større bredde er dækkene også mere følsomme overfor, at der er rigeligt med dækmønster, når der køres i regnvejr. Her er der altså meget større risiko for at opleve aquaplaning, når dækkene er ved at være nedslidte. Og de slides også typisk hurtigere end almindelige dæk, både fordi de er konstrueret i en blødere gummiblanding, men også fordi dækkene oftest bliver kørt hårdere end almindelige dæk. De står bedre fast i svingene og under nedbremsninger,
og det bliver så udnyttet. Også på grund af den større bredde er disse high-performance-dæk mere følsomme over for at have det rigtige dæktryk. Et lille udsving er nok til, at dækkene begynder at slide skævt. Stadig på grund af bredden, samt selvfølgelig gummiblandingen, er disse dæk meget lidt egnet til kørsel om vinteren. Og endelig skal man med disse lave dæk være ekstra forsigtig ved passage af kantsten. Og her er en detalje, der gælder alle dæk. Hvis man er for hårdhændet ved kørsel over kantsten, kan der opstå usynlige skader på dækkene. Og disse skader viser sig måske først på det mest uheldige tidspunkt, nemlig ved kørsel ved meget høj fart, hvor risikoen ved en punktering er allerstørst. Her er dækket nemlig udsat for de største påvirkninger. Så undgå så vidt muligt at køre over kantsten, og hvis du endelig skal, så gør det forsigtigt. Også i firmabilen, selvom chefen betaler. Det er jo dig, der skal køre i bilen. I denne sammenhæng skal også nævnes, at mange, der monterer disse high-performance dæk, også skifter fælgene ud. Og her vælger de ofte nogle større fælge, end de tidligere havde. Og her er det så vigtigt, at man vælger de rigtige dæk, så dækkets rulleomkreds ikke bliver ændret. Det vil sige, at vælger man større fælg, skal man have et mindre dæk, altså med mindre side, som man kan se på eksemplet her. De to dæk her har nøjagtigt samme rulleomkreds. Den venstre fælg er en 15-tommer fælg, der passer til dækket med den høje sidevæg. Hvis man så vælger en stor fælg, som den til højre, der er på 18 tommer, skal man vælge et dæk med en noget lavere sidevæg, som dækket her på 18 tommer. Så inden du vælger de nye fælge, så prøv at høre leverandøren, om de passer til din bil, og om der findes passende dæk til de ønskede fælge. Og endelig husk altid at montere dæk af samme type på alle 4 hjul. Ikke noget med vinterdæk på forhjulene og sommerdæk på baghjulene. Det er både ulovligt, og man får en bil med uforudsigelige reaktioner. Sådan vil der altså være forskelle mellem dækkene, og den største forskel finder vi nok mellem sommerdæk og vinterdæk. Det, der adskiller vinterdæk fra sommerdæk, er især gummiblandingen. Sommerdæk er lavet til at stå godt fast om sommeren, men allerede når vi kommer ned omkring plus 7 grader, begynder gummiet i sommerdækkene at blive meget hårdere, med det resultat, at dækkene ikke længere griber effektivt fast i asfalten. Og jo koldere det bliver, jo mere vil sommerdækkene glide hen over asfalten uden at tage fat. Og det er netop ved de lave temperaturer, at vinterdækkene kommer til sin ret. De er nemlig lavet i en blanding, der holder gummiet blødt og gribende ved de lave temperaturer. Og samtidig er mønstret i vinterdækkene konstrueret, så det bedre kan klare sig i sne og med lameller, der gør, at vinterdækkene bedre holder sig selv rene, og dermed bedre er i stand til at gribe fast i underlaget. Og forskellen er så stor, at selv erfarne bilister bliver meget overraskede. Prøv en gang at se denne vintertest, hvor vi har testet sommerdæk mod vinterdæk. Det er november måned, og temperaturen er ca. plus 7 grader. Altså netop den temperatur, hvor forskellen mellem vinterdæk og sommerdæk skulle begynde at vise sig. Vi udfører testen på Jyllandsringens glatførbane. Vores testbil kører med 50 km i timen og er udstyret med sommerdæk. Den stopper efter 46 meter. Så skifter vi til vinterdæk og prøver igen med 50 km i timen. Denne gang stopper den efter kun 28 meter, altså en forbedring på hele 18 meter. Så prøver vi at hæve hastigheden til 80 km i timen, og så sker der ting og sager. Først prøver vi med sommerdæk, og her ender vi helt ude på 125 meter. Altså næsten 3 gange så langt ude, bare fordi vi har hævet hastigheden med 30 km i timen. Så prøver vi igen med 80 km i timen, med vinterdæk. Her stopper bilen efter kun 82 meter, altså en forskel på hele 43 meter. Jeg gentager, 43 meter. Næsten det samme som 3 store busser. Det giver stof til eftertanke. Og husk, at temperaturen var plus 7 grader. Havde temperaturen været på frysepunktet eller derunder, ville forskellen givet have været endnu større. Og det bør bestemt ikke være det økonomiske, der afholder en fra at købe vinterdæk til vinteren. Mens vinterdækkene er på, slides sommerdækkene jo ikke, og omvendt, så det samlede regnestykke bliver ikke dårligere. Men sikkerheden bliver, som vi så, betydeligt bedre. Og husk, at dækkene har bedst af at blive opbevaret et mørkt og tørt sted. Skifter du ikke alle 4 dæk på én gang, skal du altid placere dækkene med den største mønsterdybde på baghjulene. Det giver bedst kontrol over bilen. Men også andre ting spiller ind vedrørende sikkerheden.
Fra starten har alle dæk et pænt dybt mønster, der har til opgave at lede regnvandet væk under dækkene, så det bliver ved med at have god kontakt til vejbanen. Men gummiet bliver jo gradvist slidt af. Vi ved jo alle, at loven siger, at vi skal have mindst 1,6 mm dækmønster, men at det kan være farligt at køre dækkene helt ned til dette minimum, viser denne lille test. På tør vej mærker man ikke nogen forskel, men i takt med, at vejbanen bliver vådere, begynder forskellen at blive tydeligere. Og jo vådere vejbane, jo større forskel. På Jyllandsringens glatførebane udførte vi en prøve, først med næsten nedslidte dæk, med kun ca. 2 mm mønster tilbage, og derefter med nye dæk. Med 70 km/t ender bilen med de slidte dæk næsten helt ude for enden af glatførebanen. Så prøver vi samme test med nye dæk, og her er bremselængden betydeligt kortere. Helt nøjagtigt 10 meter kortere. Havde hastigheden været højere, ville forskellen have været endnu større. Og havde der været endnu mere vand på vejbanen, var det ikke kun bremselængden, man skulle bekymre sig om. Så forsvinder kontrollen over bilen også, i det dækkene ville akvaplane, altså simpelthen skøjte hen over vandet, i stedet for at træde igennem vandet og få kontakt med vejbanen, som dækket med det gode mønster ville gøre. Ret så tankevækkende, men der er flere fejlmuligheder, hvoraf vi lige skal se en enkelt mere. Vi har alle hørt om dæktryk, men mange tror, at når de nye dæk kommer på, og dæktrykket bliver tjekket der, så er det ikke nødvendigt mere. Men det er slet ikke tilfældet. Faktisk bør man tjekke sit dæktryk cirka hver anden uge, og husk altid at gøre det på kolde dæk. Altså kør stille og roligt hen til den nærmeste tankstation eller til din dækleverandør og få tjekket trykket. Skal man på en længere tur med høj fart eller køre med stort læs på, så skal der ekstra tryk i dækket. Hvor meget kan du se i din instruktionsbog. Hvis du ikke har det rigtige tryk i dine dæk, kan det være dårligt for din økonomi. Hvis trykket er forkert, slides dine dæk forkert og hurtigere, og så koster det altså hurtigere nye dæk. Men vigtigst af alt, så betyder det rigtige dæktryk meget for sikkerheden, som man kan se af denne lille test. Først gennemfører vi nogle test med det rigtige dæktryk. Vi måler bremselængden fra 100 km/t på tør vej. Det klares på 40 meter. Derefter et par subjektive test, hvor vi registrerer bilens reaktioner. Først slalomtest, og derefter dobbelt undvigemanøvre, der skal simulere en forhindring, der pludselig dukker op på ens vognbane. Den skal undgås, og derefter skal man hurtigt tilbage til sin egen vognbane igen. Og disse tests klares uden nogen form for problemer. Så lukker vi ca. 10-15% af luften ud af dækkene, hvilket svarer til, hvad man ifølge forskellige undersøgelser ofte støder på hos bilisterne. Og så er situationen en helt anden. Bremselængden bliver forøget med 2 meter, men hvad mere er, bilen føles nu betydeligt mere ukontrollabel. Dette er også tilfældet i slalomprøven, der trods alt gennemføres med ret behersket fart. Men den helt store, ubehagelige overraskelse kommer ved dobbelt undvigemanøvren, der gennemkøres med godt 100 km/t. Her er bilen på det nærmeste blevet helt ukontrollabel. Og havde der ikke været en erfaren testchauffør bag rattet, ville bilen være endt langt ude i botanikken. Men hvad sker der med et dæk, når det er slidt ned? Det bliver ikke bare smidt på lossepladsen. Som et af de første lande i verden etablerede Danmark i 1995 en tilbagetagningsordning for brugte dæk. Ordningen startede med personbil, varebiler og motorcykeldæk, men siden 1. april år 2000 er alle dæk med i ordningen på nær de mindste trillebørdæk. 70 indsamlingsvirksomheder og 77 bringevirksomheder står for indsamlingen, som er på ca. 39.000 tons ud af et marked på ca. 40.000 tons, altså tæt på 100% indsamling. Ud af de 39.000 tons vil ca. 25.000 tons gå til gummipulverproduktion, ca. 7.000 tons vil gå til forbrænding, 4.000 tons vil blive eksporteret som brugte dæk, og de resterende ca. 3.000 tons vil blive anvendt til regulering, som har første prioritet, når det gælder genbrug af dæk. Gummipulveret fremstilles på en fabrik i Viborg. Der bliver ca. 63% gummi ud af et dæk, 21% stål samt 16% tekstil. Det fine gummipulver anvendes til små transporthjul, måtter, gummifliser og mange andre produkter. Forbrænding af store dæk foregår på kraftvarmeværk og svenske cementfabrikker. Det er kun de store dæk, der må brændes. Alle personbildæk skal anvendes til gummipulver, har Miljøstyrelsen bestemt. Tilbagetagningsordningen finansieres via et dækgebyr, som pålægges ved salg af dæk.
Gebyrsatserne varierer fra få kroner til 180 kroner eksklusiv moms per dæk. Beløbene indbetales til Told og Skat, som sender dem videre til Miljøstyrelsen, der efterfølgende overdrager de nødvendige midler til dækbranchens miljøfond, som administrerer ordningen. Så dækkene bliver altså i meget høj grad genbrugt til gavn for miljøet. Det her var en kort gennemgang af de vigtigste ting omkring dæk. Vil du gerne vide mere, kan du gøre det på adressen www.dæksikkerhed.dk.